Jakob, 0-0 mod OB. Hvor tilfreds skal vi være med det? Ja, glas er halvfyldt. Vi er godt tilfreds med, at vi holder 0 og har en flot defensiv struktur stort set hele kampen igennem. Og så kan man selvfølgelig godt sådan lige her og nu være lidt ærgerlig over, at vi ikke får mere med, fordi vi spiller en flot anden halvleg. Vi skaber chancer. Har den også i nettet, fair nok, der er offside. Vi har friløber, vi har en flot standardsituation, der bliver reddet på stregen, så mange positive ting. Du fremhæver anden halvleg. Det betyder måske også, at første halvleg, det ikke var helt, som du gerne ville have det. Hvad var det, der blev ændret til anden halvleg? Ja, det var lidt træt, specielt i spillet på bolden i første halvleg. Det var meget lagt op på nogle individuelle aktioner. Der var lidt, stod lidt i kø for at gerne ville slå den vinderafleveringen i første halvleg, så vi mistede den også hurtigt. Og det er jo ikke, vi vil jo gerne prøve at straffe modstanderen i ubalance, men når man gør det mange gange i streg, så kan det være, at man lige skal have et mindset om at sætte noget mere offensivt sammen. Det fik vi snakket om i anden halvleg, og det synes jeg viste med al tydelighed, at det går rigtig flot i anden halvleg. Det er så fjerde kamp i træk, hvor vi spiller uafgjort. Hvad er det, du synes, vi mangler for det lige tip over til os, så det, vi kan få de tre? Ja, men jeg kan jo godt sådan skille hver enkelt kamp af og sige, at i to af kampene har vi været foran. Indkasserer lynhurtigt derefter. Så der kan være lidt med, hvordan vi griber den her periode an. Det er jo allerede forklaring på to af krydserne. I dag, der holder vi nulle, men vi mangler at få den ind over stregen. Men sådan er fodbold jo også. Altså nogle gange er der også lidt tilfældighed, om det er lige at stolpe ind, stolpe ud. Så der er mange nuancer på den del. Men jeg hæfter mig ved, at vi har trods alt flere positive ting end udfordringer. Og det er så også syvende kamp i træk uden nederlag. Hvad tænker du om den periode, vi er inde i? Ja, men det er jo en, altså syv kampe uden nederlag, det er jo positivt. Og så er der selvfølgelig nogle af de krydser, vi gerne vil have omsat. Men et godt udgangspunkt, og jeg skal også huske på, at målsætningen er jo ikke ændret. Altså, vi kan hurtigt blive grebet, og jeg synes også, vi gør det godt, og vi ligger rigtig fint til, men det er stadig den notoriske svære anden sæson. Det er jo ikke noget, der ændrer på. Vi bruger ikke 50 millioner mere end sidste sæson. Så vi skal også lige være lidt realistisk. Og når det så er sagt, det betyder jo ikke, at vi ikke stræber efter mere. Og vi stræber efter de her perfekte præstationer hver eneste gang. Men vi er glade for hver eneste gang, vi skraber point sammen. Det må man ikke tvivle på, og det har jeg ikke lavet om, bare fordi vi er 13 kampe hen i sæsonen og har gjort det fornuftigt.